Wow. Er det flot, Liva? Ja. Er det flot, Thomas? Ja. Er det sjovt at se? Den her mølle, den mølle har vi fået hjemme. Ja, det er rigtigt, kan du se. Ja, får det hele med. Ja, jeg går lige bag dig. Bare kravl op. Og så lægger mærke til, så ligger der en bremse udenom. Det er en tromlebremse. Det her pærs. Og den der udenom det store hjul? Det er udenom det store hjul. Der er noget, der er statisk. Det er simpelthen en træklods, ligesom på en tromlebremse i en bil. Liva, er du kommet i skole? Vil du gerne i skole? De her heste kan jo ikke gå rundt i sådan nogle sko, som mor på, vel? Så de har sådan en rigtig hestesko, man banker fast i deres hove, og det er ligesom negle. Ligesom de negle her, ikke? Så har de i hvert fald en stor negle her. Her har vi været. Ja, ikke røre på ruden. Man må ikke. Man kan ikke få den ud. Ja, det skal den heller ikke. Der står fint med den. Og Det bliver jo bestemt til mene. babyer. Kan man ikke pusse der derhjemme? Mor,